Morgen med. Morning. Vi er lige vågnet fra vores første nat i Australia, og vi har sovet længe. Vi sov 16 timer. Og jeg sov sådan, okay, jeg vågnede et par gange og skulle lige op og tisse et par gange. Men der drejer mig så ondt i halsen. Men der er ikke engang koldt herinde, så jeg ved ikke helt hvorfor. Du er bare lidt mærkelig, Gusk. Men vi vågnede, og vi vil lige vise jer vores room. So what do we got, honey? Get in, honey. So here is our bed. Then we got all our stuff here. And Skat, det er danske serier, vi har. det mener jeg, det tænkte jeg ikke over. Fordi Mener jeg du var i det? gang med at snakke dansk, det lover jeg dig. Already international. Der står vores tasker, og så har vi et lille bord. Der er vores seng her, og han har lige lidt vitaminpiller og noget kreatin til at lægge. Flere ting her. Så har vi et fjernsyn, vi ikke aner om virker. Det gør det ikke. Og så har vi en væg med en Legos. masse Lego, så det er dejligt. Så føler vi os helt hjemme jo. Ja. Yeah. Vi har lige fået lidt æg til morgenmad, og nu er vi altså på vej ned i supermarkedet, og bare lige for at få brugt benene lidt. Ja, for at komme lille udenfor. Ja. Nu skal vi altså til den ene ting, som er mega nederen ved det. Og mega ny. Sunscreen. Så vi er lige gået i haven, for at I kan se, hvor dejligt vejr der er. I står godt nok i skyggen, men look at our backyard. Jeg tænker lige, at I kan få en mini havetur. Der er en indgang til huset herover, så er der en lille minibar, og så er der en masse rod herude. Og herude er garagen altså. Og så har vi haven her. Det er kunstigt græs, de bruger herovre, fordi ellers så bliver det udtørret. Der er ikke regnet i, hvad var det, 2 måneder? 6 måneder. 6 måneder? Okay, et halvt år har der ikke regnet. her i et halvt år. Og herover der har de altså en lille pool. Dog er den altså rimelig klam. Det virker ikke til, at de bruger den. Ja. Så den fik så lykke. Og her har vi altså lige skiltet ned til vores vej, som hedder Jorn Link. Altså sådan her græs ville se ud, hvis ikke at man brugte falsk græs i haverne. Så ville det bare se sådan her ud over det hele. Nu skal man altså huske at kigge til højre. Så er vi altså kommet til dagligbrusen. Hernede der hedder det bare Wilworth. Og den er nok lidt større end en dagligbrus. Og jeg giver i dagens anledning. Jeg har den, skat. Vi er altså hjem igen, og vi har købt en hel masse vand. Så har vi købt 10 cola, en vandmelon, en ananas, nogle is, og så fandt jeg den her Nerds Rope. Og vi kommer altså af med 37,9 eller sådan noget. Det svarer til omkring 170 kroner. Now let's get some ice cream. You want one, say? Oh, go on, they're so good. Yes. Cheers, chink, chink. Chink. Så er Rasmus gået i gang med at lave noget kylling. Good old chick. Man kan se her. Og så har han altså lige skåret lidt frugter til os. Noget vandmelon og noget ananas, som vi købte ned i shoppen. Jeg tænker lige at sætte mig lidt her, og så begynde med noget redigering. Det ligner godt, at du har en kæmpe pande på kameraet lige nu. Jeg er lige i gang med at redigere en short, mens det sidder med en YouTube-video. Så er det altså ved at blive aften her i Australien. Der har lige været solnedgang lige bag det hus her, og mig og Lykke har siddet herude foran og lige holdt en lille live. Og nu skal vi til at redigere lidt videre, men det er sgu stadig varmt her. Men solnedgangen den ligger lige bag huset der. Den har lige været der. Og så sagt farvel for i dag. Og så kan jeg faktisk se månen lige deroppe. Vores hytte her. Og så sidder vi ellers bare lige her under halvtaget og hygger lidt her til aften. Let's get redigating. Redigating. Editing. Så blev det altså også kulsort herude, og nu hopper vi ind og redigerer lidt videre. Og skal have lidt aftensmad, tænker jeg. Og nu står den altså lige på lidt cleaning af værelset her. Så fik vi cleanet rummet. Jeg er lige i gang med at finde nogle Instagram-billeder, der skal op på min Instagram. Så vi fandt sådan en lille skab, vi havde herinde, så der er jo vores tøj og vores tasker råd ind. Så mangler bare lige at få lavet vores laderstation heroppe, som pt. Lige ligger på gulvet hernede. Men jeg tror ellers bare, den står på lidt afslapning og lidt redigering måske her til aften. Så er det blevet aften her nu. Den er 11:30 om aftenen, og vi har redigeret vores YouTube-video, der skal op i morgen færdig. Og så har vi haft et problem med vores gamle Mac, med dens harddisk, der er bare ingen plads på den. Så efter en masse søgen, så er det også blevet løst nu. Nu vil jeg bare gå ud og børste tænder, og så filmer vi altså bare videre i morgen, fordi vi føler ikke, at vi har lavet særlig meget i dag, så det bliver altså de 2 første dage i Australien, vi filmer i stedet.
Så blev det altså morgenen efter. Klokken er 11:15. Vi havde sat en alarm til klokken 8. Men det snakker vi ikke om. Så kom vi altså ud af døren og fik gjort os klar. Nu er vi lige på vej ned i The Little Shop efter et datakort, så vi kan få data på vores telefon. Og efter det, så tænker vi lige, at jeg skal finde et Instagram-spot, og så skal vi finde et fitnesscenter bagefter. Ja, de fede, de må svage. Så skal vi både se, hvor gode de er, men også se prisen. Heldigvis så i Australien, så betaler de tit ugentligt, altså både leje og fitnessmedlemskab og så videre. Løn, ja. Hvilket passer også perfekt, for vi kommer jo til at arbejde 2 uger væk, og så 1 uge tilbage. Vi har søgt lidt på noget, der hedder Platinum Fitness, og der koster det $12,50 om ugen, og det er sådan noget 60 kroner eller sådan noget. I dag der er der faktisk lidt overskyet og vind, så jeg går i langærmet, hvilket er rimelig vildt. Ja, det gør jeg godt nok ikke. Der bliver lige virkelig varmt i sådan 2 minutter, og så kommer der lige blæst, så det er fint, det er dejligt. Så kom vi altså ud fra The Little Shop, og jeg har købt et 60 GB til, jeg ved godt, der står 35, men vi fik det for $12, så det var en good deal. Og så er vi ellers bare ude og gå en tur og tage lidt billeder. Og så har vi faktisk allerede fundet vores første fitnesscenter. Det ligger lige her. Shoppen ligger lige derovre, og det fitnesscenter, vi snakkede om før, Platinums Fitness, det ligger derovre. Så lad os gå op og klukke lidt ind ad ruderne. Creep. Det første fitnesscenter, vi skal ind og kigge på, det er altså der Platinum Fitness, og det har åbent 24/7 og er et nyt center. That sounds nice. Rasmus han går derind og kigger, så tænker jeg lige at smutte herover. Vi har set så meget om 7-Eleven i Asien, og der ligger altså en kæmpe 7-Eleven lige her, tæt på os. Så der hopper vi lige ind og ser, om der er noget spændende. Let's check it out. Det er der nok. Hvad siger du? Den er meget som dem i Danmark. Der er ikke rigtig noget. Det eneste der lige er, det er, at der er de her, og dem har vi hørt fra Paluk og Momme, at de skulle være sygt gode. Jeg larmer lidt herinde, men de har altså også bare et meget større udvalg af alt muligt drikkevarer her, end hvad vi har derhjemme. Og tjek, hvor kæmpe kopper is de har. De er altså dobbelt størrelse af dem, vi har derhjemme. Jeg fandt lige et rimeligt instaspot her, og Rasmus han står og twerker eller et eller andet. Jeg tror, vi lige strækker ryggen. Ah, okay. Så er vi på jagt efter et skilt, hvor der sådan er, det er gul, og så er der en kænguru på midten, fordi jeg godt vil have taget et billede ved dem, og det vil vi gerne finde, inden vi skal i fitness. Ikke, skat? Det vil vi. Ja. Så vi kommer sgu nok ikke i fitness her de næste 14 dage. Og vi leder efter det der kænguru-sign stadigvæk. Men så kommer vi forbi her, så ligger der sådan nogle frugter, og så tænker jeg, er det guava? Og så siger Rasmus, nej, det er ikke æble. Men det er små vandmeloner, der ligger der. Det er små baby vandmeloner. Det er lidt sjovt. Ja. Lad os gå videre på jagten efter et kænguruskilt. Så kommer vi i gående her, og så står vi fandme ind i en blæksprut. Hold nu op. Det er det første sådan anderledes dyr, vi har set herovre. Det er da meget sjovt. Ja. Hvad er det? En blæksprut, har jeg lige sagt. Der hænger min dunhammer mere, far. Kom så, skat. Nej, der er min dunhammer. Det er løgn. Er det en dunhammer, det der? Ja. Vi skulle lige skynde os at blive færdige med fitness derinde, fordi at hernede der lukker supermarkederne klokken 5 om aftenen, og det er klokken ved at være nu. Men vi fik altså lige købt en masse ind igen i dag, men nu skal vi altså bare gå hjem, og jeg tror, der er været 6 minutter. Ikke ret langt. Så er det blevet aften her i Perth. Ellenbrook. Vi har lige fået noget ris og kylling med noget Sri Lankan curry igen. Og hende vi bor ved, hun skal altså afsted ud til en minesite her i morgen tidlig. Så hun har lige lært os, hvad nummeret til politi og ambulance og sådan noget der, og hun har skal ud med skraldet og så videre. Så vi står altså for huset og hunden de næste par dage. De næste 6 dage. Og så kommer hun hjem og er hjemme i 2 dage, og så tager hun afsted igen i 8 dage, tror jeg faktisk. Og hende vi skal snakke med angående job ude ved minerne kommer hjem mandag, så det bliver ret spændende. Men det lød til, at vi faktisk havde fået jobbet. Ja. Så basically har vi et job. Hun er vist anden assisterende derude, så hun har vist ret meget at sige. Ja. Tidligere der købte vi de her pan og chocolat ned i supermarkedet, så dem vil vi lige sidde og nyde, mens at vi redigerer. Og efter det, så skal vi altså bare i seng, så jeg tænker bare, at vi slutter videoen her. Det var altså starten på vores australske eventyr. Vi håber, at I har lyst til at følge med. Hvis I kunne lide videoen, så glem da ikke lige at gå ned og give videoen et like og et subscribe. Det vil vi sætte kæmpe pris for. Vi har ramt 1000 visningstimer, hvilket er helt sindssygt, og over 330 subscribers. Det går fremad. Tusind tak til alle jer, der følger med. Vi ses. Mwah.